Morten og Bobby Gillick, altså i hurtigste tid her. Vi ser Olano, en anden af favoritterne. Det er virkelig de tunge folk, der kører nu. Bo Hamburger er også lige sendt afsted. Blev sendt afsted umiddelbart efter Olano, og så har vi her Michael Bokær, den tidligere hollandske mester, og afsted med ham. Gillick, altså ny mand i førerposition, og det må siges at være meget overraskende. 6 minutter og 17 sekunder. Samme tid som Moreau. På 100-del skiller Syden på 3. plads. Dupont nummer 4. Jekimov nummer 5. Han er 6 sekunder efter. Hermann Yang. 2 sekunder bedre end Peter Meinert. Og her har vi verdensmesteren i enkeltstart, Laurent Jalabert. Og også der har tyskerne investeret, kan man se, Onze og nu også Deutsche Bank. Men Laurent Jalabert klar til at køre ud på sin prolog. Her indleder han sit Tour de France i den franske mestertrøje. Og der ligger et stort pres på ham, selvom han prøver at gøre alt, hvad han kan for at sætte af. For ikke at have det hvilende på skuldrene, han skal vinde som den første sin planer endnu. Første franskmandstid. Cipollini på vej ind. Sprinterne, Moncassin kører de 6.25. Det er vigtigt sekunder for dem. Og det gør han også. 6.25, altså samme tid som Moncassin. Hvorimod Tom Steels brugte 6.41, og jeg startede 6.36. Og det kan betyde en hel del i den indbyrdes kampe om den gule trøje, som vi skal opleve de kommende dage. Laurent Jalabert. Ja, Jalabert er en uhyre elegant rytter, og en rytter, som jo har udvidet sig repertoiren netop med enkeltstart. Med den helt overraskende og meget smukke sejr, han vandt VM sidste år i enkeltstart. Det er virkelig en stor udvidelse af hans repertoire. Han har ligesom indtaget en ret ydmyg stilling til sine evner i bjergene, i de høje bjerge. Har, som du sagde, han er ret selvudslættende med hensyn til udsigten til, hvad man skal forvente af ham i Tour de France. Men det er også et spil selvfølgelig. Han vil netop ikke have det pres, at han er den franske favorit. Det overlader han gerne til Virenque. Og så kan han ligesom komme bagfra, hvis det lige skulle stikke ham, hvis han faktisk når den form, som han havde i 95 rundt i nummer 4. Her ser vi Ries fuldstændig ned på 15. plads. Og Bortmann, dagens største favorit, klar til at køre ud. Også med et forpligtende navn, må man sige. Og på en meget speciel cykel. Den ligner faktisk sværere den, som Indurain kørte på. Vinder af prologen 94 i sidste år. Men har også været ude for et uheld netop i regnvejr. Da vi så ham styrte, og han var udgå af Tour de France, var han så meget opsat. I år, ja, der er hans mål simpelthen at forlade Irland i den gule førertrøje. Ja, det er der jo udsigt til, hvis han lever op til det, han kan på prolog. Han er virkelig eksperten mere end nogen til det. Her har vi seje Smil, som også kører ind på en tid, der klæder ham, passer ham. Denne rytter, som vi kender fra forårsløbene, for hans robusthed og hans giftighed i afslutningen i Paris-Roubaix. Og her er Olano igen. Ja, vi skal lige sige, at spiltid betyder, at Ries nu er nede som nummer 16. Og det må da være noget overraskende, at Smil kan køre en prolog hurtigere end Ries. Her med Ries på en ny cykelcykel. Her hvor vi har Pantani, hvad kan han så? Se den dybe koncentration. Og så er han afsted, indleder sit Tour de France, der skal folde sig ud på de høje tinder. Olano, hammerne på vej ind. 6.17.29 kører han imod, og det slår han lige nøjagtigt. Olano, ny mand i spidsen, og her fik vi nok det første lille touch af, at han måske har form. Ja, Olano, som jo har kørt diskret i bjergene sidste år, specielt hvor han nærmest blev
ydmyget i pionererne først, og så komme tilbage i løbet via en enkeltstart. Han er en stor tempokører, ligesom Boardman, som vi har i billedet. Molano, han skal grundlægge sit resultat på de 2 lange enkeltstarter især, men at han også har krudt i sig til at køre en sport, det ser vi i dag. Han er en stor rytter, Molano. Han har bare ikke fundet den rigtige måde at udtrykke sig på endnu i bjergene. Og så vil Rank afsted. Ja, så aktuel stilling. Molano 1 sekund hurtigere end Jülich. Og det samme foran Moreau. Sylle på 3. plads 3 sekunder efter, og så det på 5. plads, og jeg kommer på Hamburg og hammer af. (6:26,27), 6:28,08 bliver hans tid. Og det placerer ham altså ikke blandt de bedste, og 2 sekunder langsommere end Bjarne Riis. Så kan man sige selvfølgelig her på prologen, som vi var inde på i starten, at det er sekunder, det drejer sig om. Og mellem dem, der kører i bjergene, ja, der er for eksempel bedre placeret end Escortin og Leblanc. Og det siger jo noget, altså det relativerer lidt, at det er en forholdsvis dårlig tid, han har kørt på Hamburg. Ulrik. Jan Ulrik er afsted i den gule førertrøje som sidste mand på denne 5,7 km lange prolog. Manden, der i december måned vejede 12,8 kilo for meget. Holdt 2 måneder fri efter sejren sidste år og satte sig altså udelukkende på at køre Tour de France, på at genvinde Tour de France. Og som Riis rigtig sagde i januar måned, du kan være helt rolig og være helt sikker på, at Ulrik skal nok være der og skal nok være i topform, når Tour de France starter. Men så er der igen det spørgsmål, kan han køre for at beholde den her gule trøje? Og hvad vil Jalabert, eller kan Jalabert? Jalabert, han var 1 sekund efter Jülich på 3,6 km. Der var Molano 2 sekunder efter. Men her ser det ud til, at han vil opnå bedste tid. Det bliver i hvert fald lige på sekundet. 13, 14, 15. Ja, der ryger den. Og han er nede på anden pladsen, men foran Jülich. Og Riis nede til nummer 18. For Ulrik med 1-tallet. Og her er stillingen. Boardman, Jülich, Jalabert. Det er efter 3,6 km i mål. Fører Molano, altså 1 sekund foran Jalabert. Og en anelse mere foran Jülich og Moreau. Sylle 3 sekunder efter på 5. plads. Og også de Grande kører bedre end Riis. Det er på en 19. plads. Her vi følger Boardman. Der altså var 2 sekunder hurtigere end Jülich, 3 hurtigere end Jalabert, 4 hurtigere end Moreau og Sylle efter 3,6 km. Ind på opløbsstrækningen. 5,50 har han brugt kun. (6:01,2) og så tiden med igen. Og Boardman lever op til sin favoritværdighed. 6:12,36. Det er nøjagtigt den samme tid. Og her Jan Ulrik. Boardman 4 sekunder bedre end Molano.
Pantani har brugt 4.23 efter de første 3,6 kilometer. Og det er næsten, ja, det er et halvt minut mere end Boardman. Det er Virenque ind på den sidste kilometer. Virenque, der ikke var blandt de bedste ved 3,6 km. Vi ser, han har sat 0,7 eller 7 sekunder til. Og se på Virenques trøje, den måde han sidder på cyklen på. Det er ikke det aerodynamiske, som for eksempel eksperten Boardman eller Ulrik, som også er uhyre elegant på enkeltstart. Glidende og fuldstændig urørlig torso og overkrop, hvorimod Virenque altså huggende, og altså også cyklen hugger lidt fra side til side. Det er en kamp her for Pantani, eller Fantino, på vej ind, men vi kan se hans tid. Han sætter meget til i forhold til Boardman, og også i forhold til de øvrige bjergryttere, men han skal nok komme tilbage. Ham skal vi nok få at se igen. Virenque. Virenque 4.05 efter 3,6 kilometer. 7 sekunder efter Boardman. Her er han inde 2 sekunder bedre end Riis. Riis på 20. pladsen, og her Ulrik 3 sekunder efter Boardman. Altså samme tid som Jalabert efter 3,6 kilometer. Her er lige problemer i svinget. Sidste mand på vej mod mål, 6.02. Og så siger den 6.10. Han når ikke Boardman. Og Boardman altså ny mand i gult. Ulrik kun på 6. pladsen. Men det er han sikkert ikke så utilfreds med. Men Bjarne Riis leder som nummer 21. Og Riis' tid, altså 6.26 mod Boardmans sejrstid, der var på 6 minutter og 12 sekunder. 4 sekunder bedre end Olano, 5 bedre end Jalabert og 5 bedre end Jülich og Moreau. Og Sylle så yderligere 2 sekunder efter.